Hvilken rolle spiller forældrene i forhold til børn og unge, der bliver rigtig gode til deres sport? Jamen, forældrene spiller en kæmpe rolle. I Rusland, hvor de producerer nogle af verdens bedste tennisspillere, vil jeg sige, at hvis man tog forældrene væk, så vil der ikke være nogen tennisspillere tilbage. Det samme i Korea, hvor de producerer nogle af de bedste kvindelige golfspillere i verden. Også forældrenes skyld. Og fordi der er jo ikke en 3-årig, 4-årig, 5-årig, 6-årig dreng eller pige, som lige sidder og kommer i tanke om, jo, det kan godt være, de tænker, at jeg vil gerne være verdens bedste tennisspiller, fordi de har set Caroline Wozniacki i fjernsynet. Men de har jo ingen idé om, hvad det er, der skal til. Hvor mange timer man skal træne for at nå dertil. Og hvem skal fortælle dem det, hvis det er det, de gerne vil? Der er der ikke andre end forældrene. Plus, at det, jeg tror er afgørende, man siger tit, at du skal have lyst til det, du gør. Og det tror jeg også, man skal være drevet af det, man har lyst til. Men det, der også gør dig god nogle gange, er, at du gør tingene, også selvom du ikke har lyst. Og nogle gange har du brug for, at måske en forælder eller en træner står og siger, ja, det går, at du ikke har lyst i dag, du gør det alligevel, så bliver du glad for det bagefter. Så forældrene spiller en stor rolle, og der har vi nogle ting her i den vestlige verden, særligt måske i Danmark, som er meget anderledes end andre steder, at børn altid skal vælge selv, hvad de vil osv. Jeg hørte for nyligt en tennistræner, en rigtig dygtig tennistræner, som havde en ven, som så havde en søn, der spillede håndbold, 5 år gammel. Og så spurgte hun vennen om, hvad skulle du ikke prøve at tage ham? Han var nemlig meget atletisk. Kunne du ikke prøve at tage ham med til fodbold i stedet for? Ja, men han skulle lige spørge ham først. Så siger, hvad vil du spørge ham om? Altså, hvordan, hvis det var tennis eller fodbold, det er så ligegyldigt, men de ved jo ikke engang, hvad det er. Så du bliver nødt til at tage et ansvar for det. Og der har vi nogle idealer om, at som jeg godt synes, det er værd at problematisere, om man altid skal vælge selv, man altid skal have lyst, og så videre, så videre, så videre. Du snakker også om, at forældre de kan pace deres børn og med resultater. Hvad er det, de gør? Jamen, jeg synes for eksempel, det er interessant, at den største sportsstjerne, vi får de næste 10 år i Danmark, hedder Caroline Wozniacki. Hun har ikke haft en dansk far, hun har haft en polsk far, som formentlig har pushet og pacet en hel del frem. Men faktum er jo ikke bare, at hun er en af verdens bedste tennisspillere. Hun synes også at være et rimelig sundt og afbalanceret menneske. Så derfor siger jeg, måske er det Piotr Wozniacki, der har en lektion om opdragelse, som andre forældre kunne lære af. Og der tror jeg, at der findes gode måder at pushe på, og der findes dårlige måder at pushe på. Og den gode måde, det er noget, vi plejer at sige, vi kalder det i bogen, der er 3 ting. Du skal pace med kærlighed, konsekvens og kompetence. Kærlighed, fordi du skal ville dem det bedste. Konsekvens forstået på den måde, at hvis de har en ambition om, at de rigtig gerne vil være rigtig dygtige, så skal de forstå konsekvensen af den ambition, de valg og fravalg, der følger med. Så hvis nu for eksempel, at der er en ung fyr eller kvinde der har lyst til at tage til fest, men skal spille kamp næste dag, så er det måske forældrenes ansvar at sige, jamen det kan godt være, at du vil gerne til fest, men du skal bare være klar over konsekvensen af det. Så det der med at hele tiden at synliggøre konsekvenserne af valg, tror vi er afgørende. Og det sidste, det er kompetence. Hvis du skal vide noget om det. Og hvis du ikke ved noget om det, så skal du sørge for, ligesom du leder efter den bedste doktor til din søn eller datter, så skal du lede efter den bedste træner, så du skal shoppe rundt og skabe det bedste miljø omkring dem. Men det her med forældrene og deres børn, kan man ikke skade børnene med at kræve for meget af den? Jo, det kan det. Hvis det bliver et forkert pace, altså hvis det bliver for hårdt, og at det er... Jeg har plejet at sige, jeg tror ikke nødvendigvis, det er en dårlig ting, at forældrene kan have en uforløst ambition selv, fordi så er de villige til at gøre rigtig meget. Men det kan også være en ulempe, at de har det. Hvis de er i stand... Dårligt pace, det er for eksempel at give alle andre skylden. Det har jeg set hos nogle forældre, som pacer dårligt, så er det altid træneren eller de andre spillers skyld eller så videre. Så dårligt pace er også at pakke dem ind i vat og tage for meget ansvar for dem, så de ikke lærer at stå alene og tage ansvaret for både skuffelser og succeser.